Velkommen til denne video. Mit navn er Anders, og jeg vil i denne video fortælle lidt om, hvorfor jeg søger jobbet som materialdisponent, og hvorfor I skal vælge mig. Jeg har arbejdet næsten 20 år inden for softwareudvikling, ikke som udvikler, men som den, der gennem tekst, billeder og videoer har lært slutbrugere og administratorer, hvordan de skal bruge IT-systemer. Det lyder måske vældig spændende, men 80% af min tid består af analyse, e-mails, projektledelse og administration. Det vil sige et ensformigt og forudsigeligt arbejde. Nu vil jeg så fortælle jer, hvorfor jeg søger netop denne stilling. Ifølge pensionsinfo.dk skal jeg arbejde 20 år mere, før jeg kan gå på pension. Det gør jeg gerne, men så har jeg brug for et karriereskifte over i noget, som er mere praktisk, hvor alt muligt kan ske, og hvor den ene dag ikke ligner den næste. Som materialdisponent, der får jeg netop dette: variation, uforudsete hændelser, samarbejde, hurtige løsninger og vekslende arbejdstider. Ting, som er nødvendige for at få togdriften til at glide. Og så er der min fascination af tog. Lige fra jeg var barn, der har jeg leget med modeltog, og min søn og jeg, vi har gjort det til en tradition at besøge Jernbanemuseet i Odense. At arbejde med togdrift er derfor lidt af en drengedrøm. Og nu til, hvorfor jeg tror, I ville finde mig velegnet til det her job. De mange år inden for softwareudvikling har udviklet min analytiske sans. For at lære andre, hvordan IT-systemer virker, skal jeg først analysere store mængder data, tale med fageksperter og sidst nørde rundt med software. Det kræver en systematisk og struktureret tilgang til mit arbejde og evnen til at skabe overblik. Alle de ting kan jeg. Om planlægning og beslutninger. Jeg er vant til at arbejde agilt. Agilt er et ord, der bliver brugt i flæng, og det betyder blandt andet at arbejde tæt sammen hen imod fælles mål, og også kunne skifte kurs, når det kræves. Hver dag tager vi sammen bestik af situationen og justerer planen derefter. Det er ligesom en GPS, der omlægger ruten efter uforudsete omstændigheder. Denne kompetence ligger efterhånden dybt i mig, og jeg tror, at det er netop, hvad denne rolle skal kunne for at træffe hurtige, holdbare beslutninger. Om samarbejdsevner. Efter mange år i globale virksomheder er jeg blevet trænet i at samarbejde med mennesker med vidt forskellige faglige, sociale og kulturelle baggrunde. Lige fra teknikere, håndværkere, IT-supportere, ledere, udviklere, testere osv. Kombiner så dette med, at jeg er en person, der møder andre mennesker med respekt, åbenhed og venlighed. Kort sagt, så får I en medarbejder, som er lærenem, nem at omgås og god til at kommunikere. Efter nu at have set denne lille video, så håber jeg, at I har lyst til at indkalde mig til en samtale om stillingen, hvor vi hver især får mulighed for at tale mere ind i rollen og lære hinanden at kende. Vi ses måske.